velkommen til. Undskyld, jeg ser ud, som jeg gør, men vi har lige ordnet have og alt muligt have i huset. Men kom lige med indenfor, jeg har lige noget, jeg skal vise jer. Her er køkkenet. Det er super lækkert. Det kan godt ske, at det er lidt af ældre version, men det kan stadigvæk bruges i mange år endnu. Her kan man sidde og spise, og hvis det nu stod til mig, så ville jeg jo vælte den her væg, for at prøve at komme med herind og se. Her er der en kæmpe stue. Hvis man væltede væggen, så kunne man jo lave det der køkkenalrum, hvor man kunne hygge sig sammen. Det er super lækkert her. Herinde er der en hyggelig stue, hvor der selvfølgelig også er en pejs. Øj, hvor har vi brugt mange hyggelige timer herinde sammen. Det er kæmpestort. Kæmpe. Herinde, der er der et lille børneværelse. Her har jeg altid haft værelse. Det er fint, og det er stort, og der er rigelig plads. Herinde, der er morfars soveværelse. Det er også stort. Masser af plads. Og der er et super lækkert nyt badeværelse til. Prøv at komme og se. Mega nice. Kom, der er flere værelser endnu. Kom. Kom nu. Her er der så et værelse mere. Kæmpestort. Brugt som kontor. Man kan bruges som værelse. Der er skabe med her. Altså, ikke nymoderne skabe, men de er her. Prøv at komme og se den anden vej. Begge mine brødre boede. De har haft, den ene har haft det værelse, og den anden har haft det værelse. Prøv at komme og se. Og så har vi altså også haft vores... Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Skal vi op? Hvad skal vi så? Kom og se. Kæmpe værelse her. Og her. Der er en lille smule tapet, der skal laves om herinde. Men altså, prøv lige at høre her. Det er jo ikke noget. Og så vores helt eget badeværelse. Også helt nyt. Kom og se husets bedste rum. Allerbedste rum. Kom og se. Den her kæmpe udstue, hvor man kan sidde og høre, at regnen den falder ned, og man kan hygge sig. Og om sommeren, der er det bare mega dejligt varmt. Og om vinteren, der er det også lidt varmt, men det er bare så hyggeligt at kan sidde og se på sneen udenfor. Men det bedste, det er udenfor. Kom! Jeg tager lige min gummirøjser på. Er I klar? Kom og se. Kom. Det er verdens bedste græsplæne. Der er masser af plads at lege på. Og imens børnene leger, så kan man jo lige sidde her. Få sådan en lille kop kaffe. Fordi her, der er solen på om morgenen. Mega nice. Kom!
Hej. Og så læg lige mærke til én ting. Prøv lige at lytte. Hvor dejligt stille her er. Børnene de kan bare løbe ud og lege, uden at der er problemer. Prøv at komme og se. Der er sindssygt mange gode naboer her. De passer på hinanden, og der er unge mennesker. Der er også lidt ældre generation. Men det er kun rigtig godt, for de holder alle sammen øje med hinanden. Og sørger for, at der ikke sker noget. Hej. Kom. Okay. Fordi nu kommer det bedste, og det er til jer mænd. Kom og se. Der kan holde en bil, og en bil, eller en trailer, og en bil. Og herinde, der kan man have masser af nøgne damer hængende. Så lige se, mand. Nøgne damer, værktøj, lys, lys, ingen lys. Der er masser af plads. Tro mig, herinde er der blevet limet mange dippedutter sammen, bare for at få noget ro. Og så skal vi om at vise terrassen, Buster. Kom. Her, kom. Her. Første terrasse. Alle jeres ting. Her kan vi have alle tingene, ja. Og herinde er solterrassen. Her kan der stå bord og masser af ting. Og her griller vi altid, ikke? Ja. Og prøv lige at høre her. Jeg kommer lige lidt tættere på. Alle de her herligheder. Det her kæmpe store flot hus. Det kan du købe for kun 1,495. Kom nu. Vi vil så gerne have Mammos hus solgt, ikke? Yay! Køb det!